taget her til Grenå til HTX for at finde ud af, om de er så nørdede og bumset, som der er så mange fordomme om. Så vi vil gå ind og se, om vi kan finde nogle elever og se, hvad de laver. Det er som om, der er nogen lige derhenne. Hej. Hvad sidder du og laver? Er det lektier eller noget? Jeg gemmer bare. Fyr de første 7. Hold da. Giv mig HB. HB skal komme. Jeg tror bare, vi... BU. Du kan godt se, de er slet ikke med på mode. De har ikke styr på noget, som jeg tager på HTX. De er stridige med. Fucking lag. Nu er vi så taget op til McDonald's for at se, hvor mange HTX'er der faktisk spiser herovre. Hej. Spiser du her hver dag? Fjort. Jeg gik sammen med lang tid med stillingen, ikke? Hold da kæft. Jeg fik lige nogle græs med dobbelt. Din lille satan. Japan, fanden. Det vil ikke gå ind nok der. Hold da kæft, den hopper lige ned i kisten, ja. Hold da kæft. Det kan kun gå for langsomt. Hvor tit spiser du her på McDonald's? Jeg spiser hver dag, hver morgen, hver aften, hver middag. Nogle gange til en fødselsdag. Er det din yndlingsis? Nå, der er vist nok til... Hold da kæft, den smager godt. Den smager meget bedre. Det er skål. Den går i morgen. Du får den der burger ned. Vi ses, jeg skal over hele. Hold da. Vi ses på Skype. Hold da. Vi ses i Cyberspace. Jeg tager mig god tid at spise min burger. Tænker du? Tænker du slet ikke på, at det er enormt usundt for noget her? Hold da kæft, Kaline. Det kan hoppe lige ned ad kisten, gør. Ja. Man skal krække leve livet, når man er på McDonald's. Jeg kunne til at æde den på vejen. Du bliver lige fra Frit, ikke? Jo, det gør jeg da i hvert fald, min ven. Sådan som du hildede mig i morges på Skype. Det giver jeg. Du kan kratte dem bare. Kig her. Look and learn. Jeg ved, du kan også sige sådan noget. Hold jo. Det er om profiler lige. Holder ikke en meter. Jeg skal kratte dem ding 70 i dag. Når jeg dinger. Jeg tror, vi har bevist her i dag, at HTX'er ikke har nogen sans for sundheden hensyn til mad. Det der æble, du gav mig her i morgen. For fanden, jeg er glad for det. Jeg må hellere give det et sov. Stop. Det her er det så den måde, som HTX'erne får deres motion. Hold da kæft, det smager godt det her i dag. Hold da kæft. Jeg holder mig som en menneske. Jeg kan... Hold da kæft. Jeg kan krølle mig over gennem på. Hvordan holder I jeres motion? Jeres form? Ja, det er jo noget af spørgsmål, der kommer til stykket. Normalt, når jeg spiller min hverdag, 24/7, from Mondays to Fridays, and Saturdays and Sundays, så rider jeg på Mount. Kort sagt, rider jeg på Mount. Nu skal jeg lige nu vil jeg lige tilføje en lille ting. Væk med den der, du. Så det er sådan, når vi får et frag i det der spil, der hedder Counter-Strike, det kender alle enhver vist. Det er så spænd, vi skal op og ned ad gangene. Så er vi ned og hoppe op i loftet, kan jeg godt sige dig. Ja. Hold da kæft, når jeg sætter mit garn om morgenen, så ved jeg, hvad jeg skal om dagen på HTX. Når jeg kommer i skole, jeg ved, hvad jeg skal. Jeg ved, at min computer er klar. Jeg ved, at der er ikke nogen, der har taget den. Jeg vil så spørge om ind til hans kærlighedsliv, høre om der er en pige plads til hans liv. Og hej. Hvordan fanden I kommet i min database?
Det er kommandocentralen, det her. Jamen, vi fik en nøgle fra en af dine lærere. Nå for søren. Må jeg lige spørge ind til dit kærlighedsliv? Hvordan går det? Jamen, det går jo fint nok. Jeg mødte Karen nede på McDonald's her den anden dag. Vi sad og spiste en hamburger sammen. Og fik lidt salat. Er hun en sød pige? Jamen, det kan man ikke komme udenom. Det er hun godt nok. Det er... Hun kan spise 3 hamburgers i et bid. Det er mere, end jeg kan. Det er fantastisk. Ja. Konklusionen af det hele og vores besøg her i dag er, at HTX'erne har ikke noget liv. Hvad